Okay, Polygon Paul. Lad os få Polygon på, på YouTube. Jeg kan også prøve at gøre det her på min telefon. Jeg har allerede den fra nemlig min livestream. Min livestream skulle da så være fremme, mand. Jeg har da en seer. Ja. Ja. Jeg ved ikke, om man kan høre mig. Prøv at ikke tænke på det. Jeg kan bare ikke se, hvad der står dernede, og der står fill eller no fill. Det kan du lige fortælle mig. Den der også på din skærm. Åh, så må jeg lige gøre sådan her. Den der, så flytter jeg herhen. Nå, lad os prøve. Mamma rikka, ajajaja, sutt mitt illa.
burde ikke lægge så meget. Og ja, pick up. Sådan det, jeg mener. Så flækker vi dem, skud. Jeg er inde i en busk. Så er det også virkelig dårlig opløsning der. Jo jo, men altså forsinkelse, det kan du ikke rigtig gøre noget ved. Sådan er det bare mit livestream. Hvor er de derhenne? Jeg havde sgu nogle venner her lige før. Hvor er de derhenne?
pickle. Jeg skal stille to serier, så det finder jeg ved. Og det er for, man skulle sende linket til Rasmus, så stream, så stream live. Jeg har tænkt mig at gøre det senere, hvis vi skal spille sammen med Rasmus. Alt den er lavet metal, så laver han sådan en der bøsse ting af træ. Der er træ. Det kan du spille med. Det er måske 200 pik her. Nej. Det kommer til at lagge fuldstændig hjernedødt meget, men det bliver sindssygt grafik. Se den der. Det er lidt irriterende. Kan du også se det på streamen? Og det er altid noget. Granater. 16 mod 26, fuck mig. Super.
faktisk ikke så godt. Og det er rigtig skide derhen for, der har de også lavet en base. Åh, ham der, han er dum. Der fik jeg det. Fuck mig, man. 5v15. Jeg er nede. Nu nakker jeg ham derop, mand. Kom så. Flik du flækker ham. Åh, du skal bare have mig op, og det kan kun gå for langsomt. Mener du det der, din svans? Åh, din fucking bums, mand. Fint nok, så krasser vi af. Og så var det godt at blive knocket af mig, så fik jeg lige fucking 6 kills. Dale, man. Easy. Hvad fuck holder den bare ind for cirklen for din idiot? Det bliver åbenbart gerne krasse af. Nå, vi har tabt. Ved du, hvor mange de andre havde tilbage?